kommer Kvinden i Buret på DVD og Blu-ray. Jeg prøver at finde ud af, hvad der skete med Merete. Kvinden i Buret slog alle rekorder og blev årets største biografsucces. I er suspenderet begge to. Jeg bliver nødt til at fortsætte. Hjælp mig ud! Kvinden i Buret. Ude nu på alle formater.